PackSlip består af en kasse, der placeres i bilens bagagerum, og som med få bevægelser folder sig ud til en dobbeltseng med madras. Før du placerer PackSlip, skal du sørge for at fjerne alle genstande i bagagerummet, f.eks. bagagedækslet eller tæppet. Det anbefales, at to personer bærer kassen ved hjælp af håndtagene på siderne. Placer kassen mod bilens bagagerum. For at sikre, at den er centreret, skal du placere de ekstra madrassektioner på hver side af kassen. Brug håndtagene til at åbne sædet. Du kan holde kassen åben ved at bruge denne fastholdelsestang. Fastgør PackSlip-stropperne til de to suringsringe på indersiden af bagagerumskanten. Tværstykkerne opbevares i kassen, madrassen ovenpå og forstærkningsfødderne på bagsiden af pakken. For at tage sengen ud, skal du flytte forsæderne så langt frem som muligt og lægge ryglænene tilbage. Klap ryglænene på bagsæderne nederst. Sørg for, at nakkestøtterne ikke forhindrer kontakt mellem ryglæn og sæde. Fjern madrassen og yderligere dele for at frigøre strukturen og placer dem i nærheden. Tag tværstykkerne og forstærkningsfødderne ud af kassen. Løsn denne fastgørelsestrop og træk derefter strukturen mod køretøjets forende for at udfolde den. Stræk tværstykkerne så langt ud, som de kan, og placer dem i deres åbninger. For at folde basen ud, skal du først løfte den ved hjælp af denne strop og derefter trække den fremad. Fold derefter den sidste del af basen ud, og fold den ud ved at trække i siderne. Placer forstærkningsfødderne på denne måde. Til sidst placeres madrassen og de ekstra dele. De holdes på plads mod madrassen af velcrobandene. Det eneste, der mangler, er at montere persienner på vinduerne, så der bliver helt mørkt.